Og nu hopper vi til den alvorlige del af det, der skete på Christiansborg i dag. Ja. Nemlig politikken. Fordi dagens åbningsdebat er jo en kærkommen lejlighed for politikerne til ligesom, du ved, at fortælle, hvad det er, de mener. Mm. Hvad er det, at den politiske sæson, vi går ind i? Ja. Hvad er det, vi debatterer? Hvad er det for nogle emner, hver parti ligesom står for? Ikke? Og det er det, vi kan kalde real eller reelt politik. Kald det, hvad du vil. Men Simon Emil Ammitzbøll, han gik på talerstolen i dag og fortalte ligesom, hvad han mener, det hele kommer til at handle om i denne sæson. Prøv at høre her. Simon Emil Ammitzbøll. Kravl nu ned fra tårnet. Valgkampen er overstået. Vi behøver ikke at høre på floskler og løfter og alt muligt. Lad os tale om de konkrete ting. Bliver pølserne dyrere? Den koboldblå hævner, du, han er sækken med tilbage. Jamen, der er ikke meget ild tilbage. Det kan man både se og høre jo nu. Prøv det, det er der ikke. Pølserne, et stort emne. Han er meget optaget af fødevarer til siden. Ja. Bliver lavkagen dyrere? Jamen, jeg så det der på chaiselongen. Skal du have den sidste? Ja, lad komme med den. Bliver sodavanden dyrere? Nå, men prøv at høre her. Her har vi en 12-årig dreng, der pludselig er forvildet sig ind i Folketinget. Han er bekymret for hans næste børnefødselsdag. Kan vi få pølser? Kan vi få lavkage? Kan vi få sodavand? Hvad? Altså... Ja, sådan må det jo være. Man må ligesom... Det er hans børnefødselsdagsordfører, tror jeg nok, han er.